Goddag og velkommen til Dudex Survival. Hej. Og velkommen til The Walls. Velkommen til Outlast. Jeg synes, at vi skal spille noget lidt mere uhyggeligt på den her kanal. Den hedder en selfie-stang. Og hvor mærkeligt den lyder, så har jeg faktisk købt den i Netto til 50 kroner. Vi undrer jeg sikkert over, hvor jeg er henne. Jeg er inde på en server. Ja, no, blocks. Rigtig hjertelig velkommen til Cassiopeia sæson nummer 5. En ny serie, som jeg har startet på en kanal. Det her, det er Town. Og vi skal lave en dyrene i dag. Okay, så jeg kommer hjem, skal vi have mulighed at fange på. Hej, i dag så spiller vi Minecraft. Okay, her har vi den simpelthen. Det er en Mazda 3 fra 2006. Wow, hvor er det altså grønner. Hvad så alt sammen, og hjertelig velkommen til min 100.000 abonnenter special. Jeg har været rigtig, rigtig meget i tænkeboks over, hvad jeg vil lave. Og jeg tænkte sådan, jeg vil helst ikke bare holde mig til sådan én ting, fordi jeg vil gerne have, at det her det er noget ud over det sædvanlige. Jeg vil ikke bare have, at det skal være ligesom alle de andre specials, jeg har lavet, hvor jeg laver et eller andet specielt, hvor jeg laver en sang, eller hvor jeg laver et eller andet, altså hvor det bare er bestemt til én ting. Så jeg har været lidt i tænkeboks, og jeg tænkte sådan lidt, hvorfor ikke bare gøre det hele. Allerførst så vil jeg gerne starte med at sige tusind tak for 100.000 abonnenter på kanalen. Det er et enormt højt tal. Altså da jeg startede på YouTube, jeg havde slet ikke overvejet, at det her det var muligt på nogen som helst måde. Så altså jeg er fuldstændig målløs over det, vi sidder her i dag, jeg skal til at optage. Jeg ved slet ikke engang, hvad jeg skal sige. Jeg ved ikke, hvordan jeg skal takke jer, fordi det kan jeg ikke rigtigt. Altså 100.000 abonnenter på en YouTube kanal på dansk. Det er rigtig, rigtig mange, og jeg laver gaming videoer, og jeg synes bare det er vildt. Tusind tak i hvert fald. Jeg ved slet ikke, hvad jeg skal sige, men tak for det. Jeg har planlagt rigtig, rigtig meget, hvad der skulle ske i dag. Jeg tror jeg har brugt et par måneder nu på at planlægge det. Selvfølgelig har jeg tænkt over det i lang tid, hvad jeg skulle lave, og hvad skal jeg forberede og sådan noget. Lige pludselig så begyndte det bare at tage fart. Altså, I har virkelig været hurtigt. De sidste halvanden måned, der er der kommet næsten 10.000 nye abonnenter på kanalen. Det tog virkelig fart på et tidspunkt, og det, altså, jeg kan ikke sige andet end tak selvfølgelig, men jeg fik lige pludselig rigtig travlt med planlægning og det hele. Det har i hvert fald taget lang tid at planlægge, så jeg håber i hvert fald også, at I tager super, super godt imod det. Den første ting, som jeg vil fortælle jer om, det er simpelthen, at jeg launcher noget 100.000 subscribers merchandise. Det er rimelig begrænset, hvor meget der er, fordi jeg har absolut ingen idé om, hvor vild I er med det her design her. Jeg synes virkelig selv, det er mega, mega fedt. Det afspejler virkelig det, jeg laver på kanalen. Altså nogle forskellige interne ting, som mine kæledyr inde på Prank Wars, og mit skin i Minecraft, og at vi rundede 100.000 abonnenter på kanalen. Jeg synes virkelig, det er fedt, det her design her på merchandise. Det er i hvert fald helt nyt. Det er ikke droppet endnu til gengæld. Og grunden til, at det simpelthen ikke er droppet endnu, det er altså fordi, at det dropper den 16. Så det vil sige om 6 dage eller sådan noget, når jeg ser den her video. Jeg vælger simpelthen og sætte en hjemmeside op til en countdown, hvor man kan se nedtællingen til, at det her merchandise, det dropper. Det dropper som sagt den 16. december. Det er kl. 16.00. I kan i hvert fald gå ind på hjemmesiden lige nede i beskrivelsen og tjekke countdownen ud, fordi der er altså en countdown til det, og når det dropper, så har jeg tænkt mig at livestream, og vi skal bare have det mega, mega fedt. Altså, jeg håber i hvert fald, at I vil tage godt imod det her 100.000 subscribers merchandise og tjekke hjemmesiden ud. Det kunne være virkelig fedt i hvert fald. Jeg synes selv, det er mega cool. Det er noget af det fedeste merch, jeg længe har lavet, så jeg er virkelig, virkelig glad for det. Så det håber jeg selvfølgelig også, at I er. Hvis man bestiller det den 16., så kan man faktisk nå at få det inden jul, så det lille skud ud til forældrene, der lige mangler en julegave til deres. Nå, jeg siger ikke mere. Det var i hvert fald det første, som jeg fortæller jer. Det her merchandise, det har været længe undervejs. Det har jeg brugt cirka en måned på at planlægge, både med design og at vi skulle have lageret hjem til det og hjemmesiden op at køre, og at vi skulle få det til at fungere som et eksklusivt drop og alt sådan noget der. Så i hvert fald, jeg har arbejdet længe på det, og nu er jeg egentlig klar til at annoncere det. Det dropper i hvert fald den 16. december kl. 16.00, og hjemmesiden er lige nede i beskrivelsen. Hop ind og tjek det ud. Jeg skal måske lige sige hashtag reklame for mig selv. Det, altså, ja, det er mit eget merchandise, men altså, det skal man vel sige. Så hashtag reklame for mig selv. Det næste, som jeg vil, det er altså at fortælle om den dag, jeg ramte 100.000 abonnenter. Og nej, jeg snakker ikke om, da vi ramte det anden gang. Jeg snakker om den gang, da vi ramte det første gang, fordi vi ramte det to gange på kanalen, hvilket er sådan lidt tragikomisk, men altså, det har vi. YouTube har det med at fjerne nogle abonnenter en gang imellem, fordi at de ruder ud i dem, som der ikke er aktive med og sådan noget. Derfor så valgte de lige at fjerne nogle abonnenter, lige da vi var rundet 100.000 abonnenter, så det er selvfølgelig super ærgerligt. Det er der altså ikke noget at gøre ved, men vi er altså rundet det igen nu, så det er super, super fedt. Og 100.000 specialen, den er ude. Men det, som jeg vil fortælle jer om, det er altså scenariet, da jeg ramte 100.000 abonnenter første gang, fordi det blev fejret, og det var en kæmpe surprise for mig, fordi jeg vidste ikke, jeg ramte det, og det var bare super, super fedt. Men jeg vil i hvert fald lige fortælle jer om det, hvis I ikke vidste historien allerede. Det, som der skete, det var altså, at min kæreste Natasha og jeg, vi var i sommerhus sammen med hendes familie, og hendes familie havde kobberbryllup, så det blev fejret i et sommerhus, og der var masser af mennesker, og det var et kæmpe sommerhus. Det var super lækkert. Vi var der i hvert fald i en weekend. Det var op i Nordjylland, og turen hjem, den var sådan rimelig lang. Det varede sådan 2-3 timer for at køre hele vejen tilbage i hvert fald. Eller, det var ikke 2-3 timer, nej, gjorde det? Det var nok det var halvanden time eller sådan noget.
Halvanden til to timer, ja. Den var lidt kortere. Halvanden til to timer i hvert fald. Det tog i hvert fald nogle timer. En til to timer i hvert fald. Halvanden til... ja, deromkring. Vi kørte i hvert fald i bil, og under hele køreturen, så tog Natasha altså med, og hun holdt min telefon hele vejen, hvor hun bestemte musik, og jeg må slet ikke se, hvad der skete på min telefon eller noget. Det, der så skete, det var altså, at Alexander, Brian, Annette, Kim, Clara og en masse andre, altså hele Claras familie og sådan noget. Hvis I ikke kender Clara, så har Alexander lavet nogle videoer med det på hans kanal med, at vi samler penge ind til Kræftens Bekæmpelse og Børnehuset og Børnecancerfonden. Kim og Annette, de holdt et juletræsarrangement, hvilket de gør hvert år, hvor de sælger juletræer, og at man kan komme og få god mad, og altså der er kager og alt sådan noget. Det er virkelig bare hyggeligt. Der er julehygge for alle pengene, og det er virkelig nice i hvert fald. Det holdt de simpelthen om søndagen, hvor Natasha og jeg, vi kørte hjem fra sommerhuset, og derfor så holdt Natasha altså min telefon hele vejen, fordi vi skulle altså over til det her julearrangement. Alexander, han lagde simpelthen en video ud på Hood & Jude, hvor han siger, at man skal gå ind og subscribe til min kanal, fordi jeg mangler 500 abonnenter, før vi rammer 100.000 abonnenter. David, han er 500 subs for at ramme 100k på YouTube, så hop lige ned og sub til ham. Han må ikke vide det. Det er en hemmelighed. Han må ikke vide, at han rammer det. Sub. Flot til Næsborg. Jeg ved det. Gå ned og sub til ham. Den video, den kunne jeg selvfølgelig ikke se, fordi at Natasha, hun holdt min telefon hele vejen hjem i bilen. Derfor kunne jeg ikke se, at den blev uploadet. Jeg kunne ikke se, at jeg rundede 100.000 på vejen i bilen, og jeg vidste slet ikke, at jeg var rundet 100.000. Natasha sad ved siden af mig hele vejen, og den sidste halve time af turen, der var vi rundet 100.000 abonnenter, og Natasha sagde ingenting til mig, fordi det var en overraskelse. Vi træder så ind i huset hos Annette og Kim. De sidder alle sammen i stuen, og Alexander, han siger lige pludselig tillykke med 100.000. Jeg fatter ikke en pind, altså jeg fatter overhovedet ikke noget. Jeg står og ligner et kæmpe spørgsmålstegn. Det kan jeg også se i videoen her. Det er ikke en prank eller noget, vel? Jo. Rigtigt. Faktisk bare slet lige. Nej! Jo! Og hun har været sådan hele vejen. Har du? Ja. Ej, hvor er det sygt. Det er mega sygt. Jeg ved slet ikke, hvad jeg skal sige. Men jeg finder simpelthen ud af her, at jeg er rundet 100.000 abonnenter på kanalen. Det var fuldstændig vanvittigt at komme ind til det og blive overrasket på den måde. Tusind tak til Alexander, som der har skaffet de sidste 500 abonnenter lige i slutspurten der. Altså, det var virkelig, virkelig sødt af ham at lige at lægge sådan en video ud. Jeg tror faktisk også, han lagde en story ud. Jeg kan ikke huske, hvor meget han lagde ud, men altså, jeg så det jo sådan ikke rigtigt. Det måtte jeg åbenbart ikke. Men der blev i hvert fald lagt nogle forskellige ting ud, nogle opslag sådan lidt med, at jeg var tæt på at ramme det. Så det var super, super nice. Vi rundede det, og jeg blev fejret, der var champagne, der var lækker julemad. Alle de bedste mennesker omkring mig fejrede mig, og det var virkelig en fantastisk dag. Altså, jeg kunne ikke have ønsket mig, at den var anderledes. Det kunne jeg virkelig ikke. Tusind tak i hvert fald for at fejre mig. Jeg kunne ikke have ønsket mig det på nogen anden måde. Så det vil jeg i hvert fald bare lige fortælle jer dagen, hvor jeg ramte 100.000 abonnenter. Det næste, som jeg vil fortælle jer, som jeg vil vise i min 100.000 subscriber special, og som jeg vil bruge min 100.000 subscriber special på, det er altså, at jeg siger nu officielt, at jeg laver et kæmpe makeover af min kanal. Jeg har ikke tænkt mig, at der kun kommer gaming, altså 100% gaming videoer på min kanal mere. Jeg får nyt banner, jeg får nyt logo, der er ny intro, ny outro, nyt overlay, nye animationer, stream overlays, nye counter, altså det hele det er lavet om. Hvis I kigger på kanalen allerede nu, så er alt altså allerede blevet redesignet. I kan se nyt af det hele. Mine fremtidige videoer med intro og outro og alt sådan noget der, det kommer til at være, altså alt kommer til at være nyt. Så det, altså alt er lavet om i hvert fald. Det kommer til at være samme genre med hensyn til gaming videoerne, det kommer til at være samme genre, banner, logo og bla bla bla. Men det er i hvert fald alt sammen nyt. Jeg synes virkelig, at jeg havde brug for det lige at starte på en frisk, hvor alt bare føles nyt, og det har jeg simpelthen valgt at gøre. Så jeg har investeret en masse penge i at få tegnet noget nyt, en masse designer fra blandt andet Frankrig og USA. De har i hvert fald hjulpet mig, så det har været super, super nice, og det hele det er bare blevet redesignet. Men som jeg sagde, så kommer der altså ikke kun gaming-indhold på kanalen. Jeg har længe gerne vil lave nogle videoer, hvor det også var optaget fra virkeligheden. Jeg har masser af kameraudstyr, og jeg har altid godt kunne lide at lave videoer i virkeligheden også, og sådan noget. Så alt sådan noget som vlogs, andre former for IRL-videoer,
videoer. Jeg ved ikke, hvad jeg kommer, altså jeg kan ikke sige nu, hvad jeg kommer til at lave, men jeg har en masse videoer allerede liggende på lager, som jeg gerne vil have redigeret og lagt ud som vlogs. Men fordi at jeg føler, at jeg har en gaming kanal, så har jeg altid været lidt i tvivl om det er noget, som jeg kan tillade mig at lægge ud. Altså jeg synes, det er lidt svært at forklare, men derfor så har jeg simpelthen også valgt at gøre en kæmpe ændring på kanalen, udover bare at få nyt design med det hele. Men jeg har simpelthen også valgt at skifte navn fra Judex Gaming til Judex. Det kommer nok som et chok for nogle af jer, men altså det er i bund og grund bare fordi, at jeg føler, at jeg har bundet mig selv fast til gamingindhold, hvor at jeg egentlig hellere vil lave det, jeg bare har lyst til. Judex, det betegner også sådan set mig, men jeg føler, at det der gaming, det bare altid har hængt ved, og jeg har altid været bundet fast til, at det skal være gamingindhold. Jeg ved ikke, om det giver mening overhovedet, om jeg overtænker det, men det gør jeg måske, og det ved jeg ikke. Jeg vælger i hvert fald at ændre navn fra Judex Gaming til Judex, og derover så er der altså redesign på hele kanalen, og jeg har fået åbnet op for den mulighed med, at jeg kan både uploade gamingvideoer, men også IRL-videoer som vlogs og sketches og collabs og pranks og alt sådan. Altså ja, jeg åbner op for det hele. Så det var i hvert fald bare lige det, som jeg vil sige. Det var en major change på kanalen i hvert fald. Men vi hopper i hvert fald videre til den næste ting, som jeg også vil fortælle om. Vi er slet ikke færdige nu overhovedet. Det er simpelthen, at jeg også laver et 100.000 subscribers sang. Jeg er i gang med at arbejde rigtig, rigtig hårdt på både at få et beat op at køre. Jeg er i gang med at skrive noget tekst, og vi indspiller det hele. Det er bare mega, mega fedt. Der er nogle super, super dygtige personer, som der hjælper mig med at lave den her sang her. Jeg vil ikke sige så meget om den endnu, men I skal virkelig, virkelig glæde jer. Den dropper altså ikke i dag. Den dropper først om nogle uger, tror jeg. Jeg er ret sikker på, at den dropper i december. Jeg arbejder i hvert fald hårdt på den. Så I må altså ikke blame mig for, at den ikke kommer ud lige her nu inden for de næste par dage eller i dag eller sådan noget. Altså, der går nogle uger, jeg er ret sikker på. Men altså, jeg arbejder rigtig hårdt på den, og det vil jeg i hvert fald bare lige sige til jer. Så ja, der kommer i hvert fald en 100.000 abonnenter sang, og nej, det er ikke en Minecraft-sang. Så ved I i hvert fald det. Det næste og det aller sidste punkt på den her 100.000 subscriber special. Altså, vi har lavet så mange ting til den her 100.000 special. Indtil videre har vi allerede 4 punkter eller sådan noget. Jeg ved det ikke helt. Der er virkelig, virkelig mange ting, som der sker. Men det er altså ikke slut endnu. Den femte og den sidste ting, det er altså, at jeg har været ude og prøve min største frygt af. Altså, jeg ved ikke, det var ikke min største frygt, inden jeg tog derud, men jeg fandt hurtigt ud af, at det her, det var noget, som der gjorde mig utrolig, utrolig bange. Lige så snart jeg stod i det i hvert fald, så var det noget, som jeg bare ville ud fra lige med det samme. Det kunne næsten ikke gå hurtigt nok. Det skulle bare overstås. Det, som jeg snakker om, det er altså, at jeg har været inde og prøve Dystopia Haunted House. Inden hos Dystopia, jeg ved ikke, om man skal sige hashtag reklame, fordi altså, det er bare et navn, jeg nævner, men det er ikke, fordi den er betalt overhovedet. Det er ikke som sådan et samarbejde med dem. Det eneste, jeg har fået lov til, det er egentlig bare at filme det og vise få clips derindefra. Dystopia Haunted House, det er altså noget af det værste, jeg nogensinde har... Altså, jeg kan sige det med sikkerhed. Det er det værste, jeg nogensinde har prøvet i hele mit liv. Det var en oplevelse, men det var en rigtig, rigtig klam oplevelse. Jeg er super, super glad for, at jeg valgte at gøre det, fordi jeg føler, at jeg har lært meget af mig selv, men det er aldrig nogensinde noget, som jeg vil kunne finde på at gøre igen overhovedet. Jeg skal ikke nærme mig sådan noget der igen. Men jeg synes i hvert fald lige, at I fortjener en forklaring på, hvordan det var at være derinde. Allerførst til jer, som ikke ved, hvad Dystopia Haunted House det er, så er det simpelthen en masse forskellige kamre, hvor der er en masse skuespillere, en masse... Altså, du får sådan en hel storyline, du skal følge. Du går igennem en masse rum, og det er bare en masse personer, som gerne vil skræmme livet af dig i hvert fald. Der findes forskellige sværhedsgrader, eller jeg ved ikke, om man kan kalde det sværhedsgrader, men der findes forskellige sådan grader af, hvor klamt det er at være derinde. Jeg tror, der var en... Jeg kan ikke huske det helt præcis, men jeg tror, der var 3 forskellige sværhedsgrader. Den ene, det var normal Haunted House. Den anden, det var en intense Haunted House. Og den sidste, det var altså en extreme Haunted House. Extreme versionen, den varede en time. Det krævede, at man skrev under på, at man var 18 år gammel. At man gav dem lov til at flå ens tøj op. Man gav dem lov til, at de måtte udøve mild tortur på dig, mens du var derinde. Man gav dem lov til, at de måtte svine dig til med alle mulige forskellige væsker. Du måtte indtage mad og klamme væsker, hvor det måske havde fysiske og psykiske effekter på dig, mens du var derinde og efterfølgende. Derudover så skrev jeg også under på, at hvis jeg havde fysiske eller psykiske skader eller traumer efter den her oplevelse her, så var det altså bare eget ansvar, og de kunne ikke stilles til ansvar for det. Så det lød altså rigtig, rigtig sindssygt det her, og jeg havde sådan et langt dokument, jeg skulle underskrive med, at ja, alt det der, jeg lige har forklaret, altså det var fuldstændig vanvittigt, og man skulle være 18 år for at tage dig. Men jeg skrev simpelthen under, det gjorde jeg også sammen med Annette, som, ja, det har jeg fortalt om. Ja, I kender godt Annette, altså Annette fra Annette og Kim og Clara, den familie der. I hvert fald Annette var der inde sammen med, fordi hun var den eneste, der sådan rigtig turde at tage dig ind også. Det var super, super klamt. Altså, I kan se nogle clips fra selve optakten, der vi blandt andet filmet. Altså, vi har filmet nogle clips fra optakten, hvor vi skal tage dig ind. Altså, udefra set, så var det virkelig, virkelig ulækkert også. Altså, selve parkeringspladsen var klam, og indgangen og venteområdet og alt sådan noget der, der var i hvert fald super, super ulækkert, og det kan I i hvert fald se lidt af her. Så er det nu, bro! Dude, det her, det bliver det klammeste. Ej, træen var klam. Det her, det bliver klam. Vi står nu ved indgangen, og
Jeg ved ikke helt, hvad jeg skal forvente. Jeg forventer det værd. Jeg forventer at dø. Det gør jeg. Altså, jeg har det så dårligt nu. Jeg har det virkelig dårligt. Jeg har det så helt op i halsen på mig lige. Så finder det der toilet. Ja, klar. Ja, god idé. Vi bliver lige her. Jeg finder, hvis jeg må finde det her. Ja, præcis. Og så tager jeg, giv mig klar. Vi skal bare gå ind. Okay. Skal vi ikke bare sætte os over? Altså, du skriver under på, at hvis kameraet går i stykker, så er det bare ærgerligt. Ja. Du, hvad gør jeg, hvis jeg ikke overlever? Jeg går ned over dig. Jamen, jeg skal ikke grine. Slikket hun lige på. Ad, er du okay? Ja, jeg er okay. Ej, det... Okay. Jeg har det lidt, der er... Der er good, close look, then. Think about which of these seven you want to confess to. Pick one. My children, and welcome to my temple of darkness. Now kneel. Ses. Hej. Efter vi har siddet i det her venteområde i lidt tid, så bliver vi altså vist ind i sådan en kæmpe kammer, hvor at vi får at vide, at vi skal vælge en synd, som vi har begået. Og der, altså man har næsten ingen tid til at tænke. Man skal vælge en synd, og der var sådan 7 forskellige synder, man kunne vælge ud fra, og så vælger man bare et eller andet hurtigt, og så kommer man videre ind i det her haunted house her. Jeg må ikke sådan fortælle så meget omkring hele storylinen og så videre derinde, fordi så vil jeg røbe for meget af selve oplevelsen, men jeg kan i hvert fald vise nogle unikke clips fra selve oplevelsen. Noget af det klammeste derinde i hvert fald, er de scener, hvor man ligesom kan se mest, fordi der var mørkt meget af tiden, og man kunne ikke se så meget. Så der kommer i hvert fald nogle clips af, hvordan nogle af de her scener her, de var. I recommend that you're writing your name and number first. This is hell! You really want to suffer, don't you? You want to cut out your eyes. You want to take away your ears. Think he can tell me to stop? Det har vi også prøvet nu, så. Hvad er det? Hvad så? Ja, vi havde lige løbet 3 km med nogle motorsav efter sig. Det var i hvert fald nogle af de klammeste scener, som jeg har været ude for, som I så lige der i hvert fald. Jeg må ikke vise det hele, som sagt. Men hvis I selv har lyst til at forstå lidt af hele storylinen og forstå lidt af den her oplevelse her, jeg kan ikke anbefale det, 18+, men jeg kan heller ikke vise det hele, så I må bare stole på mig, når jeg siger, at det her er det klammeste, jeg nogensinde har oplevet. Og det var det virkelig. Punktum. Men drenge og piger, det var simpelthen alt for den her 100.000 subscriber special. Jeg føler, at vi har været alt igennem. Altså, der har virkelig været mange ting, som jeg har planlagt til den her 100.000 subscriber special. Der kommer både 100.000 subscribers merchandise, der kommer en 100k sang, der kommer en kæmpe make, eller den er allerede kommet, der kommer en kæmpe makeover af hele kanalen, og så har jeg altså også været inde og prøve min aller største frygt inde hos Dystopia Haunted House. Så det har været fuldstændig vanvittigt. Tusind tak alle sammen for 100.000 abonnenter på kanalen, og ja, bare tak for at kigge med. Det betyder utrolig meget, og jeg håber selvfølgelig, at I fortsat vil kigge med på kanalen. Tak for alt, drenge og piger. Hej hej!